Altså Tøfler, velkommen til den her video, hvor vi i dag skal lave en spørg Tøflen 6. Wow, vi har lavet mange. 5'eren, den fik nemlig over 500 likes, den fik faktisk 1000, så det er mega fedt. Det er været sådan 8 måneder siden eller sådan noget, jeg lavede den. Hvad fanden sker der? Undskyld, fordi jeg ikke lavede nogen spørg Tøflen i lang tid, men det er også bare lidt sådan... Jeg ved det ikke. Lige meget første spørgsmål. Hvorfor laver du ikke en spørg Tøflen 6? Det har jeg lige sagt, det ved jeg ikke, det er sådan... Det er sådan noget, ej fuck nu det, hvad? Fuck, how did I get here? Der er sådan en flue på mit værelse, der bare larmer mega meget. Nogle gange så siger det bare pisse irriterende, slår den i, eller? Så! Nej, der er to. Jeg ved godt nok ikke lige, hvordan du kom her. I will say it in English, so you can understand me. I don't know how you got here, but unfortunately, det skal jeg ikke sige, fordi det ved jeg ikke, hvad det betyder. Du kommer nok, fordi jeg er mega sej, og så bliver du tiltrukket af mig. Og det gør de fleste. Næst! McDonald's vs. Burger King. Nu i den er svær! Det må vi jo blive nødt til at finde ud af på den hårde måde. Ved at rejse os op og... Let's go! Hej, mit navn er McDonald's. Hej, mit navn er Burger King. Cheeseburgerangreb. Jøj! Nej, jeg missede. Kung Fu Spark. Jeg blev besejret. Yeah, jeg vandt. McDonald's vandt. Yeah. Jeg er bare for sej. Hvordan fuck kan du have så mange subs? I know, du har købt dem. Men fuck gider se dit lort. Som jeg sagde lige før, så bliver folk tiltrukket af mig, fordi jeg er sådan ligesom en magnet, altså. Hvis det her det er mig, og det her det er jer, så det her det er, hvad der sker. Fuck yeah! Spil trommer. YouTube vs. Bland selv slik. Okay, så vi har et stykke slik her fra noget Bland selv slik. Det er sådan en fido her. Lad os prøve at smage den. Den er sgu god. Det er den sgu. Så har vi noget YouTube her. Så lad os prøve at smage det. Der må sgu nok sige noget blandt selv slik. Fy for satan, YouTube, det smager dårligt. Hej med dig. Hvad så? Swag! Var der nogen, der så det? Det landede faktisk. Shot den krudt. Har du swag? Ja, bevis det. Nej. Sut. Jeg skal fandme bevise jer, at jeg er swag. Hashtag ask da truffel. Hvordan er det at være verdens bedste YouTuber? P.S. mega meget tak. Hvad vil du gøre, hvis du fik mega mange penge, siger vi bare. Det var simpelthen alle spørgsmål for den her spørg trøflen 6. Smid et like på den, hvis vi har en mere. 1000 likes, så der kommer en ny en. 7 i hvert fald. Og så skriv jeres spørgsmål ned i kommentaren. Det vil være fedt i hvert fald. Men ellers bare like, kommentere og abonner på kanalen. Og så bare trøflen, tror jeg. Så holder vi lige en lille pause for ikke for copyright, ikke?